starte med at score for sådan et lidt heldigt mål, hvor sådan selvmålagtigt noget, men så det var så i første halvleg, men i anden halvleg, så synes jeg, vi kommer stærkt igen med fine chancer, og ja, så får jeg så selv score sidst, for jeg kommer med op på hjørnet, så og sidst kommer vi så i straffe, hvor vi så også vinder den på, hvor jeg så også score, så to mål i dag, og det, ja, det synes jeg selv er ret tak. Du må sige, det er en god dag, ja, det var det, men der blev ingen fidusbamse. Næste gang score to.